havde med det, og jeg viser lige lidt et lille eksperiment, jeg har lavet. Jeg har bygget en raketovn. Meget simpelt af mursten, jeg havde liggende, og jeg har ikke puttet mørtel imellem eller noget. Jeg har bare bygget det op, og det fungerer fint. Og jeg vil gerne vise jer, hvordan det fungerer. Eller i hvert fald fortælle jer, hvordan raketovnen fungerer. Den første del her, det er indfyringsstedet, hvor brændslet ligesom ligger. Det har sådan en vis volumen og en vis dimension. Den næste del, som er heroppe, den er lidt mere, der er kanalen lidt mere snæver. Og i overgangen fra fyringsstedet til den lidt mere snævre kanal, der har jeg en lille klods, som gerne skulle være med til. Både det, at indsnøringen kommer, og klodsen ligger der til at spænde ben, skulle gerne være med til at skabe turbulens. Og til sidst, så er der en skorsten på, og skorstenen er den, der ligesom skal trække det. Ja, noget spændende, man kunne sige om det er, at det er ret vigtigt at have en skorstens dimension. Den indvendige dimension, at den er lidt større end den dimension, hvor gasserne skal brændes af. Og grund til, at jeg taler så meget om at brænde gasser af, det er fordi, at så får du for det første en ren forbrænding, men du får også en meget højere temperatur, og hvis du så putter lidt masse omkring det, så sætter den varme sig i den masse. Så potentielt kan man bruge mindre brænde, og man får den rene forbrænding, og en rigtig dejlig form for varme. Så har jeg tænkt mig lige at vise jer, hvordan jeg starter det hele op, og hvordan den fungerer. Har min tændstål. Det er ikke fordi, jeg sådan er helt vildt erfaren med den, men det handler om at have sit optændingsbrænde klar. Især have noget meget småt, og have noget, du kan fænge i, og så bygge det op lige så stille, så snart at du har gang i noget. Og hvis man bare sidder og fægter lidt med det, så går det ikke særlig godt, og jeg taler af erfaring. Så godt ned i fængematerialet med tændstålet, og så nogle ret seje træk, sådan at der kommer nogle lidt, nogle glødesplinter ned, som varer lidt længere tid, og som så er med til at hjælpe det hele med at fænge an. Jeg tror lige, jeg nuller det hele lidt. Sådan der. Lidt mere til at fænge med. Og skubber det lige her ind. Lige have vifte, hvis ellers jeg lige kunne finde ud af, hvad jeg har gjort af den. Nå, så puster jeg i stedet for. Sådan der. Det duer jo heldigvis også. Ja.
Den var lige herovre. Øjeblik. Se, hvordan røgen den ændrer sig. Det vil sige, at man kan faktisk ikke se røgen, når der kommer ild til, og forbrændingen kører rigtig godt. Jeg skal lige have den bygget lidt mere op, så jeg kan få nogle af de store stykker på. Så kan I se, hvor god forbrændingen den bliver. Så jeg er meget optaget af selve det at være i naturen, altså bevidsthedsarbejde, åndeligt arbejde, det at være i naturen. Det er sindssygt spændende. Man bruger jo haveterapi mod stress, og det er en rigtig fantastisk ramme til mindfulness. Og det synes jeg er spændende. Men det her, det er også vildt sjovt, at få den praktiske side af tilværelsen til at fungere. Så at lave en velfungerende ovn, så man ikke får røg i hovedet, og god forbrænding, og i bedste fald, at man ikke skal bruge så meget brænde, fordi man bruger det effektivt. Og effektivt, det betyder, at vi skal op over en brændetemperatur på over 750 grader eller deromkring. Og når det er effektivt, så brænder det rent, og man kan faktisk ikke rigtig se nogen røg. Så restproduktet i en ren forbrænding, det kunne man sige, det er groft set. Der er selvfølgelig noget aske og sådan noget, men ellers er det groft set ilt eller vand og CO2 selvfølgelig. Så nu er der ved at være godt gang inde. Det sidste jeg vil vise jer, inden jeg slutter af her, nu fyrer jeg lige godt op her med pind. Det er jo ikke fordi der er så meget materiale her, så det er ikke fordi der skal meget materiale til at lave en høj temperatur. Det handler om, at man har et velisoleret bålsted, at man får skabt turbulens, så der er gasforbrænding. Ja, skal jeg vise jer den høje temperatur. Der er jo kun materiale her i den første del, men lige om lidt så kan jeg vise jer, at der også kommer ild op helt hen i skorstenen. Sådan der. Så vifter jeg den lige op. Men selv uden vifte kørte den faktisk allerede godt. Men det jeg gerne vil vise jer nu, det er, at den gasforbrænding der, den er virkelig genial. Sådan der. Lad os se, hvordan ser det ud her. Grunden til det at vifte, det fungerer så godt, det er jo fordi det er ilten, som får det her til at fungere. Så jo mere man får blandet ilt ind i sit forhavne, jo mere ilt man får blandet med gasserne, jo mere gang i den kommer der. Jo større tempo kommer der på molekylerne. Eller atomerne, må det jo så være. Sådan der. Så viser jeg lige. Og se her.
Rigtig fint bål, der er i gang. Ingen røg. Så kører det her hen i skorstenen. Woohoo! Der er varmt. Det kommer der. Jeg skal ikke have næsen for langt frem her. Yes! Men en lille, simpel raketovnskonstruktion, som bliver sjov at prøve at genskabe ude i vildmarken. Tak fordi I kiggede med. Hej hej!